I BSF har vi jo tradition for at levere en del spillere til de danske ungdomslandshold, og det er jo ingen undtagelse nu her på 18 DM. Du har faktisk tre spillere, der lige er blevet udtaget. Ja, det er en fornøjelse. Det er jo selvfølgelig en fornøjelse for både for klubben, men også for holdet, at vi har så dygtige spillere, som kan være med blandt de allerbedste i Danmark. I øjeblikket har vi Rebecca fået udtaget til U16, har gjort det rigtig godt, og i weekenden her mod Greves kvalifikationsliga scorede en fantastisk mål, og understreget virkelig, at hun er en potentiel spiller på den lange bane. Rebecca, du spiller til daglig på BSF U18 DM-hold, men du er blevet udtaget til U16-landsholdet og får mulighed for at få debut. Ja. Hvad er det for nogle kampe, du skal være med til at spille? Vi skal spille mod England og Skotland, og så skal vi spille mod Spanien. Og det er her i februar måned? Ja, det er det. Det er den 12. februar. Du har jo været udtaget før, men det har været til sådan nogle træningssamlinger, så nu har du mulighed for at få officielt debut. Ja. Ja, det er rigtigt. Hvad tænker du om det? Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det bliver rigtig spændende. Så på U17-landsholdet, der har vi jo to gamle kendinger. Vi har faktisk haft tre, den ene er bare skadet og på vej tilbage. Men de to af dem, vi har udtaget til landsholdet denne gang her, det er Mal Litau og så Josefin Hasbo. Og begge spillere har lyttet en rigtig flot indsats i efteråret her, og fuldt fortjent også blandt de bedste spillere, vi har i Danmark. Og begge spillere, for at stimulere dem i BSF, der træner de op i vores tre flikker en til to gange om ugen. Og det synes jeg, man kan se klart også i weekendens kamp, når vi spiller nede i Greve, at de to det ansvar, der skal tages. Og derfor havde vi også en rigtig fin kamp. Ikke mindst takket de to spillere. Litau, du spiller også på U18 DM og er udtaget til U17-landsholdet. Men du har modsat Rebecca, har jo haft debut på U16-landsholdet. Du har spillet 10 kampe i alt på U16 og 17, og nu skal du så spille din 11. kamp på U17. Hvem skal I spille mod? Vi møder Irland i to venskabskampe. Så nu må nogle af de små hold i BSF måske sidde og tænke landshold. Hvordan bliver man egentlig udtaget? Hvordan får man besked? Jamen, vi får en tilsigelse via mail, hvor der står informationer om mødetid og de andre spillere, som er udtaget, og ja, praktiske informationer. Og så en gang imellem bliver man også ringet op af landstræneren inden, så man ved, at man er udtaget. Hasbo, du skal jo ligesom Litau også med U17-landsholdet, og du er også meget rutineret i det her landsholdssamarbejde. Når man nu er afsted på sådan en tur der, som I skal her mod Irland, hvordan bor man så? Jamen, det er sådan ofte, at man har en værelsesmakker og bor sammen med en, som man så ønsker inden. Så I bor simpelthen på hotel? Ja, det gør vi. Ja, vi har et værelse hver, ikke? Må man gerne bo sammen med en fra sin egen klub, eller skal det være nogen, man ikke kender? Eller? Som sådan er der ikke nogen regler om det, men selvfølgelig skal man være spredt og være på tværs. Hvordan, når du nu både spiller 18 DM og træner op på 3F og også sammen med landsholdet, hvordan får du egentlig slappet af indimellem? Er der nogle retningslinjer fra landstræner, hvordan man skal gøre det? Jeg tror, det meget handler om en balance og at finde den balance, som passer til en. For mit vedkommende, så træner jeg jo stadig 4 gange om ugen, som andre gør. Jeg træner bare lidt forskellige hold. Thank you.